Frederikshavn. Virkekamera. Ja, ja. Jeg står så her i Stormonshavn, og efter New Earth Risking er kommet, så skal vi kigge lidt omkring det sidste, der remler med massemøller. Lad os kigge. Ja, vi vil så interviewe nogle af arbejderne her i havn. Hallo? Hallo? Kan du se mig? Hallo? Det er du der. Ikke lige. Kan du se mig? Nej, jeg gider ej. Har du tid? Nej. Har I tid? Nej, nej. Har du? Nej. Nå. Tilbage til studiet.